der må ikke så mange konflikter uden det bare. Eller nær der. Nej, nu tager jeg. Ja, nogle tynner der. Hvor de bliver fodret i viden, eller hvad? Han er der er plads til jer her. Flot at stå med. Nej, jo. Så hvis man står inde ved glasset der, så er det, kan I huske det sidst, at vi svømmede lige foran en? Tror du også, den kan... Jeg tror, den også kan komme derned. Det kan den godt. Der er nogle trapper. Se, hvad den laver ude i vandet med den der. Jeg synes, den er sjov. Vil jeg sige den? Tør du hoppe herfra? Okay. Kommer isbjørn ned af mig. Det er det værste, man kunne gøre. Så nu hopper under vandet i den der. Jeg spiser også i kommunen. Eller vi springer ned i vandet. Er det ikke bange? Nej, hvor er det flot. Jeg tror, der er bange for den. Ja, det er stor. Synes du ikke, han er stor? Prøv at se hans fødder. Er han ikke bange for? Han er så stor som Afrika. Kan han ikke falde ned og bare brække hele tingene dem? Nej, han er stor. En bjerggød kan. En bjerggød? Det er rigtig vandstor.